Jeg hedder Nana, jeg er 28, jeg er autist og har ADHD, og jeg har før rodet rigtig meget og er blevet bedre til at rydde op i dag. Jeg hedder Rebecca, jeg er 26 år gammel, jeg er autist og har ADD, og jeg har haft udfordringer i forhold til oprydning og rengøring. Rebecca, hvad mener du med det her med, at du har haft det svært med at holde orden og rent? Jeg mener, at når jeg har haft svært ved at holde hjemmet ordentligt og rent, er det i forhold til, at jeg har haft svært ved at overskue opgaven og skulle gøre rent. Det hele virkede uoverskueligt for mig i forhold til at finde ud af, hvor skulle man starte og hvor skulle man slutte. Hvad var egentlig vigtigst at få gjort, og hvornår var det vigtigt at få gjort det, og hvad indebar det, og jeg synes bare, at hele den opgave at skulle gøre rent og holde ordentligt, det var uoverskueligt, og fik det derfor aldrig gjort. Hvad med dig, Nana? Er der nogle af de ting, du kan ikke genkende til? Du siger, at du har været rodehoved engang. Ja, altså jeg har i hvert fald været rodehoved, og jeg er det også stadigvæk på nogle punkter. Men på en meget mere funktionel måde nu. Og jeg kan genkende rigtig meget af det, du fortæller. Og det har også været sådan en proces med mig med, at det tog mig lang tid at forstå, at det der med at rydde op faktisk er en egenskab, man skal lære. At det ikke bare er noget, der kommer indfra. Og det er ikke bare noget, alle kan automatisk, men det er faktisk okay at sætte sig ind i, hvordan man gør, og øve sig i det, og lære det, og blive bedre til det, før det fungerer. Rebecca, vil du beskrive, hvordan det så ud hjemme ved dig, når det var aller værst? Når det var aller værst hjemme med mig, så var jeg nødt til at sove på gulvet. Fordi at hele mit værelse flød. Reolerne flød, og sengen var blevet en losseplads for, hvad der nu engang var på værelset, som min mor ville gerne have. Der var en sti fra døren og hen til min seng. Så alt det, der skulle være på den der sti af rod, det blev bare dumpet i sengen. Og så sov jeg på den der sti i stedet, fordi den var der. Men jeg ved ikke, hvor funktionel den var, når nu at sengen var rodet til. Og det var sådan lidt, altså, det var bunker med de ting. Hvis jeg havde siddet og læst en bog i et hjørne, så havde jeg bare lagt den ved siden af mig, i stedet for at gå hen og lægge den på plads. Så lagde jeg den ved siden af mig. Og næste gang jeg så sad og læste en anden bog, så lagde jeg bare den bog ovenpå. Det var tallerkener med madrester, der stod rundt omkring på værelset. Jeg havde svært ved at komme til vinduerne, så der var et rigtig dårligt indeklima i forhold til fugtighed. Og ja, så der blev ikke luftet ud, og der var madrester og tallerkener, og der var rod over det hele, og bunker af, hvad jeg nu engang havde brugt, der bare lå der, hvor det havde været brugt sidst. Og så var der lige sådan en fin sti fra døren hen til sengen, som jeg sov på. Hvad fik det af konsekvenser for dig, udover det, at du havde svært ved at være på dit værelse? Jeg havde enormt svært ved at invitere venner med hjem, eller enormt svært ved, at familie skulle åbne døren ind til mit værelse, fordi jeg egentlig skammede mig rigtig, rigtig meget over det. Jeg ville jo gerne have det så ordentligt ud, ligesom min brødres værelse gjorde, og ligesom min mor gerne ville have. Men af en eller anden grund, så kunne jeg bare ikke overskue opgaven og skulle rydde det op, og jeg kunne ikke overskue, at der var nogen andre, der skulle ind og hjælpe mig med det. Og jeg kunne slet ikke overskue, at min mor hun skulle ind og hjælpe mig med det, for jeg vidste, at hendes system det var bare at kyle alt ned i en sæk og smide det ud. Og så ville hun jo også tage alt det vigtige fra mig. Altså for mig giver det meget god mening, at det var sådan, dit værelse så ud. For, altså, det lyder som om, det var den eneste mulighed, du havde. Ja. På en eller anden måde, så blev det bare til, at det kaos, der var inde i mit hoved, det viste sig visuelt i mit værelse. Mm. Jeg tror også, der er mange, der har svært ved at forstå, at hvis ens hjem eller værelse eller base ser ud på den måde, det er der ikke særlig mange, der synes er rart at leve i. Så hvis vi havde evnen til at fikse det, så havde vi nok gjort det. Så der er helt klart et eller andet på spil. Ja. Ja,
Så det, man har brug for, det er egentlig bare at få en hjælpende hånd. Ja. Ja. Og måske en hjælpende hånd, der ikke bare hjælper en med at rydde op, men hjælper en med at finde nogle systemer. Ja, altså præcis. Altså gå ind i og være nysgerrig på, hvorfor ser det sådan her ud? Og hvordan kan vi gøre det anderledes? Ja. Og hvordan vil vi gerne have det? Fordi det er jo også svært. Det lyder som om, at altså for dig, og det har i hvert fald også helt klart været min oplevelse som barn, at det at rydde op, det var noget, der blev introduceret for mig som noget, jeg skulle gøre for andre. Det var noget, man gjorde, fordi det var noget, ens mor og far sagde, man skulle. For det var sådan, at tingene så ud, når de var pæne. Så jeg fik aldrig at vide, det var noget, jeg selv skulle undersøge og være nysgerrig på at lære, hvilke goder det havde for mig, at der var blevet ryddet op. For det er jo det, der skal motivere mig. Så det tog mig et stykke tid at finde ud af, at jeg synes, det er stressende, når der er rodet, og jeg synes, det er rart, når der er ryddet op. Ja. Men Rebecca, hvad gjorde så, at du begyndte at være nysgerrig på, hvordan du kunne holde dit værelse eller dit hjem pænt? Jamen, det var, når jeg var hjemme hos mine venner, fordi jeg ville jo ikke invitere dem med hjem til mig. Så ofte, når vi var sammen, så var det hjemme hos dem. Kiggede på, jamen, hvad for nogle systemer har de egentlig kørende hjemme hos dem? Og var der noget, jeg kunne genkende, gik igen hos flere af mine venner? Og var det et system, jeg kunne prøve at indføre på mit værelse? Og så, da jeg stod og skulle flytte hjemmefra, jeg var så bange for at tage rodet med mig. Og det var faktisk der, min mor trådte lidt i karakter. Og så sagde hun, nu sætter vi os, og så gennemgår vi, hvad du skal have med videre. Og når du pakker det ud af kasserne, så finder du en plads til det med det samme. Du lægger det ikke bare et tilfældigt sted. Det får en plads, og den plads lægger du tilbage på, når det er, at du er færdig med at bruge det. Og det kommer ikke ud af kassen, før det har en plads. Det var så et dejligt konkret råd, man faktisk skal bruge til noget. Ja. Nanna, hvordan gik du fra at være et rodehoved til at blive et ordensmenneske? Hvad var det, der motiverede dig? Jeg har altid været motiveret og interesseret i at lære at rydde op. Fordi det var meget, meget tydeligt for mig, at jeg ikke brød mig om, når det rodede. Jeg havde bare ingen idé om, hvordan jeg skulle komme væk fra den tilstand. Altså langsomt, da jeg bevægede mig hen et sted i mit liv, hvor jeg havde mere overskud, at jeg kunne begynde at sætte mig ind i, hvordan man gjorde. Og det har jeg grebet an på sådan en meget konkret måde med, at jeg har sat mig ned og kigget på videoer, for at lære, hvordan man rydder op. Altså lavet af ADHD og autisme coaches, der simpelthen underviser i det. Så der har jeg lært, hvordan jeg kan dele opgaven op i sådan konkrete kategorier. Noget med ting, der har en plads, for eksempel. Ting, der ikke har en plads, vasketøj, service, sådan noget. Så jeg kan gå til tingene i en kategori ad gangen. Og så har jeg også været nysgerrig på, hvad er det, der fungerer for mig? Hvad er det, der er et funktionelt hjem for mig? Og hvad er det, jeg gerne vil have til at virke? Og det er sådan noget med, for eksempel, så er jeg sådan en, der drysser. Man kan sådan track mig rundt i huset i min dag, alt efter hvad jeg har lavet, så efterlader jeg med forskellige spor. Og jeg bliver aldrig sådan en, der... Altså, jeg kommer aldrig til at være en, der løser det med det samme, og rydder op efter mig selv med det samme. Og det passer mig meget bedre at tage en runde til sidst, i slutningen af dagen. Og så i stedet for, at jeg prøver at lære at være sådan en, der bare lige tager det, når jeg er færdig med at bruge det, og lægger tingene tilbage på den rigtige plads, i stedet for at spilde en masse kræfter på at prøve at lære det, som ikke vil være funktionelt for mig, så har jeg i stedet for lært at bruge kræfter på det, som er funktionelt for mig. Som for eksempel at tage en stor runde til sidst. Rebecca, hvor er du så nu? Hvordan går det med at holde orden, og er der stadig noget, du arbejder med? Jeg arbejder faktisk stadig på at få implementeret hele det her med rengøringsrutinen. Jeg har prøvet det her med at bare tage det hele samlet i en runde. Og det var alt for udmattende. Jeg gik død allerede før jeg nåede halvvejs. Så kunne jeg simpelthen ikke klare mere, og jeg kunne ikke overskue, hvor jeg skulle starte og slutte. Og dengang jeg stadig havde ugeskema, der delte jeg faktisk opgaverne op, sådan så at den ene dag var det støvsugning af stuen, den anden dag var det støvsugning af gangen, den tredje dag var det opvask. Så jeg tog det i etaper, og så på en hel uge, så fik jeg klaret rengøringen i hjemmet. Og det er noget, jeg stadigvæk arbejder med.
Fordi nogle dage kan jeg godt have mere overskud og tænke, så tager jeg da bare lige en af morgendagens opgaver og kommer herpå, og så er det, at morgendagen vælter for mig, fordi så mangler jeg lige pludselig en opgave, og så kan jeg slet ikke finde ud af det. Så selvom jeg nogle dage har mere overskud, så er jeg nødt til at sige til mig selv, jamen, det kan godt være, at du har mere overskud i dag, men hvis du tager den opgave, så vælter din dag i morgen, og så vælter resten af din uge. Hvad med dig, Nanna? Hvor er du i dag? Jamen, jeg er faktisk et sted, hvor jeg aldrig troede, jeg skulle være. Som er, at jeg rydder op på mit værelse hver dag. Og det er en kæmpe luksus. Jeg synes, det er så fantastisk, fordi det har jeg virkelig også kæmpet med. Lige nu så gør jeg det så godt, jeg kan, og så prøver jeg bare at være mega nysgerrig på, hvad er det egentlig, der fungerer, hvad er det, der ikke fungerer, hvordan skaber jeg en funktionel rutine for mig selv. Og så fordi jeg har set, at jeg har lært at rydde op, så ved jeg nok, at jeg skal lære at gøre rent på et eller andet tidspunkt. Vil I slutte af med et godt råd til andre mennesker med autisme, eller andre mennesker, som ikke har autisme for den sags skyld, som synes, det kan være svært det her med at holde orden og få gjort rent osv.? Mit bedste råd til andre er nok det her med, at hvis du har svært ved at holde overblik over, hvad du har og hvad du skal gøre, tag eventuelt og pak det hele ned. Og når du så pakker det ud igen, find ud af, er det noget, du skal beholde? Og hvis du skal beholde det, så find en plads til det med det samme. Det behøver ikke at være, fordi du flytter, at du pakker det hele ned. Det kan også bare være for at få et overblik over, hvad du har af råderum. Til når du pakker ud igen. Så det kan også være en eller anden form for, jeg tror man kalder det forårsrengøring.